Hvis man ikke lige har tid til at komme i svømmehallen en dag, så er der lavet sådan nogle dryland stretch coach elastikker, hvor man kan træne crawltaget, og det er yderst effektivt. Man laver typisk en 30, 45 til 60 gentagelser af 5 gange. Man holder 1 minut til 90 sekunders pause mellem hver runde. Det skal gerne være sådan, at man til sidst kan mærke det her om i ryggen og lidt i triceps. Det skal gerne være sådan, at man får brugt sin arm på samme måde, som når man svømmer rigtigt. Når man så har fået sine håndklæder på, kan man vel godt kalde dem. Det minder lidt om det, vi bruger, når vi laver styrketræning i vandet. Så stiller man sig ned, så man står på nogenlunde samme måde, som man vil gøre, når man ligger i vandet. Kigger sådan skråt frem, og tager man armen tilbage, og den modsatte arm. Det kan gerne være sådan, at man har så høje albuer som muligt, så man virkelig kan mærke, at man får lavet et træk med siden af ryggen. Like det her. Og man skal ikke gå ned og lave dem sådan her tilbage. Den giver en forkert modstand, så får man ikke rigtig noget ud af trækket. Så frem her. Og som sagt, dem kan man lave en minimum 30 stykker af. Det kan godt være, det kan være lidt hårdt i starten. Men efterhånden så bliver man bedre og bedre. Det kan man bruge, når man ikke rigtig har tid til at nå det i svømmehallen.